And Van den Bishop, unlucky this morning. Ja, desværre for Maren Nygaard Olsen udgår hun i dag på det her dobbeltspring, dansk varmblod, der altså har drillet lidt igennem hele klassen. Det er lidt fejl undervejs, så det gav altså også Maren Nygaard to refuseringer i dag. Hvilket startsignal til start nummer 60, det er også fra Norge, det er Emma Brauti og Show Off. Den er på 14 år efter Solos Valentinus og Diadem som morfar. Det er navlet af Glenn Nielsen, Herluf Magle. Det er jo dem, der har Redis Cup. Det er også sådan også afledt af Brauti and Christiansen Family ved Finn Rune Christiansen. Oh, unlucky. Very last fence falling the long legs vertical for the four of Emma Brauti, just completing there for Norway.